Hej for et klud i hele verden. Jeg sidder med anlægsmaskinen. Man ved ikke. Så. Så er man på god fod. Før tid til at gå. Så. Tænkte jeg lidt på speed. Skader vel aldrig. Okay. Awkward sometimes. Det er sådan en. Det er ikke 10-5 minutter. Så er man ordentlig. Lige sit topmodel. Fuck, det var fedt. Nå, jo, fuck, det var fedt. Og jeg kan godt lide den der Kim. Hun er sådan lidt, fordi hun har oplevet så meget og sådan noget, og alligevel så formår hun at tage sådan en stor udfordring om sig. Hende holder jeg lidt med, når jeg lige har set, hvor god hun er, så jeg kunne sådan lidt væk fra hun er. Så fik hun under lidt, og jeg skal vaske den af nu. Så. Peace and love. What doesn't kill you makes you stronger.